fik 45 minutter, og så fik I også hummersmør med i køkkenet. Man kan kun glæde sig. Mia Maja, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet en æg benedict, der har været i trafikuheld. I det dommerne begynder at smage på min ret, der har jeg mest lyst til at gå og gemme mig et eller andet sted, fordi jeg er simpelthen så pinlig over, hvordan det ser ud, det jeg har serveret. Mia Maja. Jeg kan forstå på dig, at du er meget lykkelig over, hvordan den her den endte med at se ud. Folk, de er allerede på alle mulige måder. Jeg ved, at det ikke var med vilje dine, de ligger sådan her. Men om det er decideret uappetitligt, at det ligger sådan der, det synes jeg egentlig ikke. Jeg tror, han prøver at være sød ved mig der. Han kan godt se, at jeg har ramt bunden. Det her det er mere en hollandaise for mig, end det er en mayonnaise. Det er ikke verdens bedste hollandaise. Den kunne godt have været pisket bedre op. Jeg synes, det er en god og sjov idé at tage hummeren med på og bruge hummersmøret på. Og jeg synes, dine tilsmagninger her er lykkedes vildt godt. Mia Maja, alt andet lige, så synes jeg, det smager godt. Dit æg kan få en lille smule for meget, men jeg synes, det er inden for rammen. Det er stadigvæk running. Viden har sat sig. Det er mindst lige så vigtigt for mig. Der er ikke noget vand ind i ægget. Og jeg synes, det er godt tænkt, hvordan kan vi få hummersmør integreret i en ret. Det gør vi, hvis vi gør det på den her måde med at bruge ægget, og du har din toast, og du har spinat. Så jeg synes, at det klæder rigtig godt. Jeg er kun glad for, at de kan se det. Der er 2 ting, jeg prioriterer. Det ene er tilsmagningen af de elementer, jeg har. Det andet er det visuelle udtryk på retten. Udseende. Der er lidt arbejde med. Men det ved du jo heldigvis hvorfor. Der er et lille håb inden i mig. Jeg fik jo ikke noget dårlig kritik på, hvordan retten smagte. Nana, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet hummerhale med kål og hummerhollandaise. Nana, først så vil jeg starte med at sige, at jeg synes, det smager godt. Det smager skide godt. Det gør det. Som spiser er den her lidt svær at spise, fordi savoykål er en fantastisk kål, men kan være enormt svær at spise. Må den tilberedningsmetode, som du har brugt her, hvor du bare har stået lige stille på panden, så bliver det en meget fast og hård kål. Jeg havde ikke tænkt over, hvordan spiseren egentlig spiste det. Jeg gik rent efter det visuelle. Så smagene har jeg rigtig gode sammen, men man kunne godt have haft rullet kålen, det vil sige blanceret det, rullet det med en kagerulle, så alle fibrene er ligesom ødelagt, så er det lidt nemmere at spise. Eller når bitte små tern eller lige vendt i bør man til i lidt mindre stykker, og så skåret hummeren ud. Fordi jeg synes faktisk, det smager godt sammen. Ja. Nana, jeg synes, det er en dejlig ret at smage. Jeg er glad for at se, at du ikke har hoppet i den fælde med at få tilberedt for meget af din hummerhale. Den skal have væsentligt mindre, end mange tror. Integrationen af din hummersmør i retten, det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Jeg synes, din sauce er en lille smule underkrydret, men når jeg får hele biden, så fungerer den faktisk rigtig godt. Det skal du have cadeau for. Jeg synes, det smager dejligt. Jeg havde valgt den anden kål. Det kunne godt være, at jeg skulle bruge den anden kål. Sara, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet en kartoffelkugle med hummersmør og en blanketsauce på vallen. Sara, jeg synes, det er godt tænkt. Jeg vil ikke sige, at det er at falde i en fælde og bruge hummer. Men det er egentlig meget frisk at tænke, jeg skal ikke nødvendigvis bruge hummeren, når jeg bruger de her 2 ingredienser, jeg har fået og arbejder med dem. Det er jeg helt vildt glad for at få at vide. Det her med at prøve at integrere den i en kartoffelmos, det er ikke nødvendigvis det nemmeste, faktisk. Især fordi, at du har 2 tilberedninger på den. Du har først din mos, og så har du din udbagning i en frityr bagefter. Og jeg synes lige præcis, mosen kunne godt trække lidt mere konsistensmæssigt, og også lidt mere sprød. Altså det er noget at gøre med, om man skulle dobbeltpanere den, eller et eller andet, for virkelig at få den til at være helt sprød på ydersiden, ikke? Og så nærmest helt blød og hummeragtig indeni. Det har han fuldstændig ret i.
Sara, jeg synes faktisk også, at det er en sjov idé at tænke altså kreativt og gå i den der retning. Jeg har simpelthen været så nervøs for deres kommentarer, så det er jeg mega glad for. Fennikel er også en svær grøntsag. Lidt ligesom når vi har fat i de kål, hvor der er meget struktur i. Sådan er det faktisk også med en fennikel. Og jeg kan kun sige, at det stykke, jeg fik, det var saftigt og mørt med knas. Det er faktisk svært at tilberede fennikel på den måde. Hvis du havde spurgt mig, hvilken sauce er det her, så havde jeg ikke gættet på, at det var en blanket. Den smagte heller ikke så meget af blanketsauce. Altså, det var sådan lidt mere over i en god hummerbisk. Natasha, hvad har du lavet? Jeg har lavet en hummer ravioli. Natasha, det var en rigtig god idé at gå ud i en ravioli, en hummer-ravioli, noget man kender. Men det var som om, at der var et par steder, hvor jeg blev lidt overrasket over de valg, du traf. Hvis man er vant til at bruge ricotta, så forstår jeg godt, at du tager en fed creme fraiche. Men det, der kommer til at ske, når man så begynder at varme på den her, det er, at den smelter lidt. Jeg skulle måske have vandt det der hummerkød ind i kold creme fraiche, og så ind i fylden. Det, jeg havde håbet på, at du skulle gøre, det var ligesom at mætte det her hummerkød med masser af hummersmør. Virkelig sådan, så det var drøjt af hummersmør. Det tror jeg ville have klædt retten. Bare tage en masse hummersmør på. Det skulle jeg bare have gjort. Natasha, jeg synes, det er en ret, der mangler noget smag. Din dej er lidt til den tørre side, og det er dit fyld også. Så når der ikke er noget juice, eller saft, eller bouillon, eller suppe, så er mundfulden, den er sådan meget hurtigt ind, man står med det tørre, og så er den hurtigt væk. Og jeg ved jo, det køkken, som du har lavet til os, så mange gange herinde, hvor det bare er masser af smag, masser af dybde. Det her, det ligger langt fra det. Jeg er selvfølgelig meget skuffet, at jeg har ikke fået så meget smag på det italienske køkken. Tobias, hvad har du lavet? Hummer med hummer savion. Tobias, din hummer, den er fin. Den er fint krydret, den er ikke overtilberedt. Du bevarer det der fine, sarte, søde hummersmag. Jeg synes, den er flot tilberedt. En sabayon er det her ikke. Pis. Og det er fordi, at der er noget ved din konsistens her. Og så selvom du skummer den, så er en sabayon en lille smule mere luftig skum, men dog mere tyk, mere bærende, end den her skum, den er. Den smager en lille smule af rå hvidvin. Det er selvfølgelig aldrig godt, men på den anden side, så vil jeg også gerne have en sabayon-creme, der faktisk smager lidt af hvidvin. Men man kunne godt have haft den der lidt mere dyppe sauce, der havde siddet på hummeren sammen med grøntsagerne, fordi den er lige lidt til den tynde side. Ja. Tobias, jeg kan faktisk vildt godt lide ideen med en sabayon. Jeg er sådan mere orienteret omkring din anretning, fordi den måde, man skal spise din ret på, det er noget med, at man skal have lidt af det hele. Og der tænker jeg, at en skål vil være bedre, fordi at dine kugler her, de gør sig ikke så godt, når de får noget varme, de bliver lidt rynkende og sådan noget, så de skulle ligge nede i bunden. Fuldstændig rigtigt. Det havde jeg ikke tænkt. Ideen om, hvad der er, du vil med den, er rigtig, rigtig god, men jeg synes teknisk, er du en lille smule fra, hvad kan man sige, det perfekte billede af, hvordan retten skal være. Tak meget. Tak for meget. Morten, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet hummerhale med lidt blomkålspuré og en blanket på hummersmør. Morten, det er en smuk ret, du laver. Den præsenterer sig rigtig flot. Det er sådan et sted, hvor den er brugt blomster på, og det giver god mening også, fordi der er nogle fine kontraster i det. Det er jeg glad for at høre. Jeg vil sige, at de sidste par minutter, hvor jeg anrettede, så var det ikke det, jeg havde regnet med, at jeg skulle høre fra dommerne. Din blomkålspuré, den sidder lige i skabet. Perfekt. Din hummer, den er rigtig, rigtig godt tilberedt. Kry, som den skal være. Ikke fået for meget. Det letter mig. Jeg mangler en lille smule sådan syre og salt i din sauce. For jeg kan godt smage, at den smager godt. Men jeg kan godt tænke mig, at det var kraftigere, det der var i den. Men ellers så synes jeg, det er en vanvittig smuk, vanvittig veltilberedt ret. Der er ikke nogen tilberedningsfejl. Og jeg synes, det smager rigtig godt.
det er bare dejligt at høre. Morten, en smuk og veludført ret. Gode elementer, gode kontraster og rigtig god smag. En lille detalje, som jeg elsker at se på sådan en ret her, det er det der med en lille smule ristet hasselnød på. Det passer bare så drøn godt til både hummer, til blomkål. Det er velvalgt. Jeg synes, det er dejlig kritik, jeg har fået på retten. Det er jeg meget, meget glad for. Sikke en tur i køkkenet at sætte hummersmør i scene. Og det sjove er faktisk, at langt de fleste af jer valgte også at bruge hummer. Ikke noget, vi nødvendigvis ville have gjort, hvis det var os. Men fælles for det, I gjorde, var faktisk alle sammen lavet flot og velsmagende mad. Den er jer 6, der er videre til onsdag. Jeg lægger lunen i feltet, men jeg tror ikke, det er mig, der går videre. Der er et lille håb inde i mig. Altså, de synes, den smagte godt, og den var godt tilsmagt. Jamen, jeg vil selvfølgelig rigtig gerne videre. Det vil være rigtig fedt at kunne konkurrere om den her semifinalplads. Jeg kan faktisk mærke, at jeg har en okay mavefornemmelse. Jeg synes egentlig, mine chancer er fine. Det er dig, Morten. Tillykke. Tak. Jeg er helt vildt lette. Det er fantastisk. Jeg er klar til en hviledag i morgen. I står 5 tilbage, og I skal lige om lidt kæmpe om den sidste plads videre til onsdag.